Det er fucking koldt. Goddag alle sammen, Brice her. Velkommen til endnu en video her på YouTube-kanalen. Jeg har to drenge med, Lukas og Jonas. Den kommer I til at møde lige om lidt. I har helt sikkert mødt dem før her på kanalen. Vi er taget ud til et sted, hvor der ligger en masse vand. Og det skulle være rigtig, rigtig flot. Jeg ved ikke, om man kan fornemme det herfra, men det er rigtig lækkert. Nu skal vi derned og spille noget fodbold. Se, hvad vi kan lave. Drenge, er I klar? Lukas, du har fyldt nettet op. Er det hele? Er det din bolde? Du er bare blevet pakket. Det er... jeg har med vilje taget fem forskellige bolde, fordi nogle af dem kan vi godt miste. Men lad os nu satse på, at der ikke er nogen, der ryger væk. Vi er i gang med en guided tur her med ja. Kalifornien. Hvad det hedder det her? Ja. Hvad hedder det? Faxe Hus? Er det Faxe? Faxe Ladeplads, eller hvad? Faxe Kalkbrud, drenge. I er slet ikke styr på noget som helst. Jeg tænker, at vi filmes ved, snakkes ved, når vi er nede ved vandet. Så er vi ved at være der. Og underlaget, det er så ujævnt, at hvis kameraet ryster, så er det ikke fordi, jeg filmer skævt. Det er bare fordi, jeg går skævt. Ser det lækkert ud indtil videre? Det ser dejligt ud. Så er vi kommet helt hen til det lyseblå, turkisfarvede vand. Det er så meget lækkert, det her. Det eneste problem, eller det vi skal finde ud af nu, det er, hvordan kan vi spille fodbold hernede? Skal vi slå nogle afleveringer over noget? Eller skal vi bare stå og lave en træs? Skal vi finde ud af. Lad os se på det. Det ser lækkert ud, mand. Sunshine. Jeg tænker, vi starter ud med en lille pasning over for derovre af. Og så herover til. Så en af os skal tage den ned, og en skal slå den derovre fra. Bare lige for at varme op. Jeg ved godt, der er ikke så langt derovre. Ej, der er alligevel et godt stykke. Vi skal alligevel... Det er ikke sikkert, den kommer i første. Den skal alligevel ligge, også fordi underlaget, hvis man skal sparke ned fra jorden, underlaget er, det går lidt sådan her. Så jeg tænker, det bliver en udfordring, men vi gør det. Vi tager imod den. Skal vi ikke bare line op, og så må vi se på det? Lad os gøre det. Vi har måske undervurderet lidt, hvor langt der rent faktisk er derovre, for der er faktisk et godt stykke derovre. Og det der problem her, det er, at der er meget blødt, så det vil sige, at jeg synker lidt ned i jorden. Men vi må give det et forsøg. Jeg kan ikke sparke ned fra jorden, det tror jeg ikke, det er det simpelthen for ujævn, men jonglering på den. Sparken over til Lukas, der står der skal nok ryge et par bolde i vandet. Det kan også være heldig, at jeg får den over i første, så må vi se, om han er klar, men der skal smæk på. Jeg tænker, kameramanden går derover, og så må vi se på det. Jeg er klar. Hvor er det der svært, Brian? Pas på, Brian. Okay, den skal have lidt, jeg skal sparke lidt hårdt til den. Nu du begynder at varme, stille overkomme. Jeg skal lige have varmen i benene også. Ja. Jeg har kun lige slået et par små bolde før. Jeg skal alligevel have noget power. Jeg prøver igen. Du henter næste bold, ikke? Og nu må vi se. Så fik vi skudt de første fire bolde. Ja. Og fire ud af fire, de er altså kommet i vandet. Det er de. Så vi begynder at kaste faktisk sten ud mod for at lave sådan nogle bølger, så de kommer ind over på den anden side. Ja, han er ikke helt tilfreds over. Han er ikke helt tilfreds, men vi har fået fat i en til bold, så vi prøver femte forsøg af lykkens gang. Ja. Det gør vi. Vi prøver. Den rammer du godt, den der. Så er jeg på vej over til Brises side. Han har skudt et par bolde i vandet, så nu har han fundet håndklæde frem. Jeg skal ikke helt ud, men... Jeg skal ud. Det bliver kun lige tæerne. Så nu skal vi lige ud. Der ligger to lige her. Dem skal vi ud og hente. Jeg kan godt se, at det er meget blødt herovre. Mine fødder, de synker sådan helt ned. Det er ikke nemt at slå den, men det er stadig godt nok. Jeg skal stadig lige tage mig lidt sammen, men... Ja, det er... Lad os lige mærke vandet, om det er så koldt, som det rent faktisk ser ud. Jeg håber ikke, vi skal helt under på et tidspunkt. Ej, du får helt brune fødder. Hvorfor tager ikke alle tøjet af? Skal du ikke bade? Det er fucking koldt. Lidt frustrerende indtil videre, at jeg har skulle bruge nogle forsøg på at få den derovre. Jeg har endda stået og sparket efter overliggeren en gang fra midten af, hvor jeg bare har stået og hamret bolden op over målet også. Så det er lidt frustrerende. Jeg ved godt, der er blødt herovre, men jeg bliver simpelthen nødt til at få den. Jeg skal have den over. Brian, mand. Så er det på med sokkeletterne? Ej, de er helt våde nu. Ej, hvor dumt min sko, de ligger derovre. Jeg er meget, meget frustreret. Vi bytter lige plads. Det store problem derovre, det er, at man synker ned i, så det fucker fuldstændig op i mit hoved. Og så bliver jeg bare endnu dårligere. Du prøver at gå herover, så tager jeg den i luften. Og så hugger jeg bare en bold over til Lukas. Nej! Jeg løber direkte ud i vandet, Brian. Ja! Ja, tak!
Nå, vi fik den i det mindste. Det tog lige lidt tid. Der var lidt svære betingelser, end vi havde regnet med. Går vi lidt mere rundt på den her flotte plads, solen er kommet frem. Det hele spiller bare. Nu skal der laves mere lækker. I og med, at jeg har skudt bolden i vandet, så må det også være mit ansvar at hente dem igen. Og se vores sko. De er bare helt tørret. Det er også bare helt... Det er ikke det mest optimale sted at spille fodbold, lad os sige sådan, men det er flot. Det er flot. Og vi fik den lavet. Venner! Venner! Jeg tror, selvom at der egentlig er varmt i dag, så tror jeg ikke, vandet har vendt sig til temperaturen nu. Det vil sige, at hvis det nu havde været sol og varme i en uge, så kunne det være, at vandet var lidt varmere. Men det er det ikke. Jeg får helt lyst til at tage sokkerne af og gå en tur i det der vand. Hvorfor siger du så ikke noget før? Så kunne du have hentet boldene. Jamen, nu står jeg her med helt kolde fødder, fordi du ikke vil lide, og så siger du til mig, når jeg har hentet boldene. Det er typisk, ikke? Lukas, du får så lige den der. Det er klasse. Jeg beklager. Det er et trickshot. Det var lidt nemmere, da vi kom over på den anden side. Det værste her, det er bare, at man synker ned. Ja. Og da jeg skulle løbe ud og hente den, der kommer den også lidt ind ned i vandet. Så du kan godt forstå, hvis det var svært at slå den. Ja. Hvis I kender stedet, så kan I jo selv prøve at gå ud og slå en bold her. I skal nok have et håndklæde med, for I kommer nok en tur i vandet. Nå, vi går videre, drenge. Boys, jeg tænker op på bakken der. Tror jeg, du har en lille smule højdeskræk, har jeg hørt? Ja, jeg har lidt højdeskræk. Det er ikke sådan, når jeg flyver, det er ikke så slemt, men sådan bakker og sådan noget, hvor der ikke er hegn og sådan. Det kan du ikke lide. Lad mig dig, Lukas. Jeg er sgu lige lade. Jeg tænker, jeg går op på bakken, og så fordi I har ens kasketter på, så kaster jeg nogle bolde ud over til jer, så må vi se, om I kan tage den ned. Jamen, det synes jeg er en god idé. Er det en god idé? Vi får så penge for det, der sidder lige skabet i dag. Men I får good luck. Og så hvis du flere end 5 bolde om at ramme os, så er der et eller andet galt. Ah, jeg tror, den ligger der nok i første. Det er nok, om du skal bruge mere end 5. Nej, jeg tager lidt for 2. Vi får se. Nå, drenge, jeg går derop. Ja. Julemanden Brise, han går op på toppen her. Jeg kan huske, vi lavede noget lignende. Der stod man lidt bedre fast, men der skulle jeg prøve. Og så i første forsøg, så lå den egentlig bare lige i skabet. Og så andre gange, jamen, så har man nogle dage, hvor det bare er helt håbløs. Det er også mentalt nogle gange, det vil sige, hvis du bliver frustreret over, at det ikke lige lykkes, så op i hovedet, så begynder du at tænke anderledes. Og så kan det rigtig blive noget lort, fordi så kan du stå og tænke, og så glemmer du egentlig den rigtige teknik. Så husk, at man har gode dage, og man har dårlige dage. Så bare fordi I lige har en dårlig dag, så skal I ikke lade jer slå ud af det. Så kan det være, at næste gang I gør det igen, jamen så er I endnu bedre. Husk det. Hey. Så er der oppe i bakke her. Okay, jeg tror, vi undervurderer tingene en lille smule. Jeg ved ikke, om I kan se drengene, de står dernede. Det er flot udsigt, men jeg aner faktisk, at jeg står op på sådan en lille bakke top her. Jeg aner faktisk ikke helt, hvordan jeg skal slå den ned til dem. Det kommer til at gå helt galt, det her. Det er sværere herude, end vi lige havde regnet med, men vi er altid klar på en lille udfordring. Hvis man ikke udfordres, så bliver man ikke bedre. Så har vi fundet en bold her. Drøjer, han skal prøve at tage den ned. Han skal bare tæmme den i luften, men jeg skal sparke den ned. Hvordan skal jeg både filme og sparke? Kører vi. Hallo? Det kom så ikke langt nok. Jeg troede, det kom meget længere. Det er ikke nemt at filme og slå dem ud på samme tid. Nå, den skal lige have lidt mere. Det ved jeg nu. Det er min drøj. Den tager på min kappe. Hvorfor tager du den ikke? Den tager Lukas. Det tør jeg ikke. Drøjer siger, den tager Lukas. Det tør jeg ikke. Der er altså også smæk på, det skal lige siges. Men den lå i hvert fald bedre. Det var nok ikke min skyld. Der blev han lidt bange dernede, men jeg forstår ham godt. Lukas, lov til at prøve. Ah, for kort! Det er i hvert fald langt nok, den der, tror jeg. Du sparker den. Lian. Hvad laver du? Lukas, du kan ikke brokke dig så meget. Jeg skal både filme og spark. Der er kæmpe sten her. Okay, jeg prøver at lægge den bedre. Ja, okay, jeg tager skylden, men den her, der kommer nu. Det bliver ikke min skyld, for den kommer til at ligge lige i skabet. Så må han altså bare tage den, eller lade den være. Så har vi en kriger her. Ej, der er jo skide langt. Ja, der er langt op. Begynder du at svede? Det er lækkert, ikke? Prøv at se, hvor der er, jeg egentlig står henne. Prøv at se, hvor der er, jeg egentlig står. Jamen, bare lige derop. Derop? Ja. Hold kæft, mand. Du tror mig ikke, hvis man falder ud. Prøv at gå ud og kigge. Det gør jeg ikke. Prøv at gå ud og kigge ned. Nej, jeg er højt skræk. Så du bare kigger lidt på her i stedet for. Så prøver vi. Lukas, er du klar? Ah, det er så sjovt, du fik den! Stærkt! Ja. Prøv at slå den tilbage igen! Bare spark den op til mig! Ja. Der var også lidt langt. Flot udsigt. Jeg ved ikke, om det er helt forsvarligt der. Husk, det vi laver i mange af de her videoer, det skal I ikke gøre derhjemme, men vi jonglerer lidt her. Ude på kanten. Det må da give et flot billede. Ikke helt nemt.
Det kan være, at Lukas skal være klar nede. Det kan være, at bolden kommer ned til ham lige om lidt. Hvad ved jeg? Åh, det bliver en dobbelt her. Vi lever livet på kanten nogle gange. Op på hovedet der. Ej, vi hygger bare heroppe. Jeg er helt kridhvid. Vi skulle bare lige have udsigten her. Det er faktisk meget flot her. Så jeg er kommet ned igen, hvor det er helt safe. Du fik den, Lukas. Det gør jeg. Fik vi spillet lidt fodbold hernede. Får vi pakket boldene i nettet her. Se om de to de kan teamwork. Det er ikke altid, de, de arbejder så godt sammen, de to. Men det må, det må de om. Der er også kommet tilskuere på hernede. Det er franske blondiner. Franske... Ej, der var ikke mange, så mange blondiner. Der var mange brunetter. Der var franske brunetter. Bonjour, c'est va? Nej, det sagde du ikke højt. Nå. Det betyder, hej, hvordan har du? Nå, hvorfor må jeg ikke sige det højt? Lukas, han har valgt at skyde mikrofonen af. Hej, velkommen til Danmarks Radio. I dag står vi her sammen med Lukas. Hvad synes du om det danske sommervejr i dag? Jeg synes, det er fremragende. Det er fremragende. Det startede dårligt, og jeg var meget skeptisk til at starte med. Velkommen til Brise TV her på YouTube-kanalen. Mikrofon skratter, drenge. Så er vi på vej tilbage til bilen. Op ad bakken. Så kom jeg op til toppen igen. Jeg har faktisk fået sved på panden nu. Det har været rigtig lækkert i Danmark. Måske 20 grader, jeg ved det faktisk ikke. Det har i hvert fald følt som 20 grader. Det har ikke blæst så meget. Det er begyndt at blæse en lille smule nu, men det gjorde det ikke tidligere. Tænk, vi har været helt dernede. Vi har godt nok været langt nede. Så er vi kommet hen til bilen. Drenge, lad os takke af for i dag. Hvis I vil se mere drøjer, så har jeg en YouTube-kanal, der ligger et link ned i beskrivelsen. Lukas, der kan man følge ind på Instagram, hvis man vil se mere til dig. Det kan man i hvert fald. Det står her og ned i beskrivelsen. Men vi vil sige tak for i dag. Vi håber selvfølgelig, I har en ny video. Abonner på kanalen, hvis I er nye. I kan selvfølgelig også tilføje mig på de sociale medier. Vi ses bare i næste video. Tak fordi I så med.